Kommer du tilbage senere? Nej, desværre ikke. Du skal hjem. Nej. Nu er det også kage og sådan noget nu. Ja, nu kan vi klare. Nu kan vi klare det, ja. Nu er lige klar til bordet. Men det er jo rart, altså det er jo ligesom at få, hvad skal man sige, det er ligesom at få en ny arbejdsplads. Fordi jamen, det er jo nyt det hele, ikke? Man kommer fra nogle færger, der er tilbage fra 55, ikke? Og 58, ikke? Før tiden, der var det jo meget normalt, at der kunne de jo godt holde 1 eller 2 timer ind på at komme over. Det, nu er det måske en halv time, en time max, vil jeg sige. Hospitalet kan være på vej, og det indikerer bilag, som man har fundet ved en stikprøve, oplyser Region Hovedstaden. I forvejen har Rigshospitalet med... Hovedstaden Rådfærd, goddag. Goddag, kan jeg få en pladsreservation til i dag kl. 15.55 fra Rørvig? Fra Rørvig, ja. Det kan der indtil det er brugt. Okay. Ja, 375. Ja, skal du godt køre. Goddag, unge dame. Har du en billet? Der er jo problemer. Jeg ville sejle, så kunne jeg vente til at komme ombord. Nå, ej, lad os bare tage den nu her i. Den sejler ikke uden mig. Okay. Det er helt nyt, ikke? Ja. Kun et. Godt. Kan du lytte lige? Ja. Det er dejligt. 22% Ja, jeg tror Michael gik. Jeg har lige overtaget. Jeg hedder Jens, og så den nye skipper har på turen, eller på eftermiddagsturen her. Nu må vi se, hvor mange passagerer vi får med den her eftermiddag. Jeg glæder mig altid lidt til salasen og se, hvor mange der dukker op her. Vi kan servicere dagligt. Det er ikke ualmindeligt på sådan nogle almindelige hverdage, at der er omkring 750-800 mennesker med frem og tilbage på de to vagtskifte, vi har haft. Så det er jo glædeligt, at vi kan transportere så mange mennesker frem og tilbage her. Der er jo ikke decideret ror på, det er jo sådan set en skrue, der sidder hernede, som du kan dreje rundt i en søjle, og den kan du gøre indløst, lige meget hvor lang tid du nærmest har lyst til at dreje den ene vej eller den anden vej. Og på den måde har du jo fuld kontrol med din ende på skibet, om det er så værende forinden eller baginden. Her ombord er det sådan, at din højre hånd den styrer din bagerste del af skibet, og din venstre hånd den styrer den forreste del af skibet. Så nu er vi kommet til det punkt herover, hvor jeg er nødt til at vende den forreste skrue. Det er jeg så gjort nu, hvor jeg vender den rundt, så den kan bakke.
det vil sige, at vi kan reducere farten lidt. Det gør jeg med min forreste skrue. Vi skulle lægge et kabel fra Newfoundland op til Grønland. Og så var der en tropisk cyklon. Den som rasede ind over den mexicanske golf for at ødelægge platformer meget muligt her for nogle år siden. Og der fik vi resterne af det. Og jeg husker bare, at de der bølger, der var, de var enormt store. Og de kom simpelthen alle steder fra. Så vi vidste simpelthen ikke, hvor vi skulle gøre selv. Når man havde fri, så lå man simpelthen i sin køje og holdt fast for ikke at ryge ud. Og det var meget svært at sove. Og dem, der havde vagt, de stod også bare simpelthen og klamrede sig til stolen og bongo. Vi blev kastet rundt. Så det var meget ubehageligt. Men vi klarede det igennem. Så byder vi rundt igen. Der kom lige en mere på sidsten. Så tager vi ham med. Søjler. Men man skal ikke vige ret meget her til siderne, som hvis man kigger ud i området her, så er der mange steder, hvor der er sådan helt lysegrønt, og det vil sige, at det er jo sand, der er inde, og der er ikke ret dybt inde på de steder. Altså man skal kende områdets sammenhæng og strømmens sammenhæng hernede igennem. Vinden påvirker meget vandets flow ind og ud af fjorden herop. Jeg startede sådan set på søfartsskole, da jeg var 17 år, og det er 23 år siden. Jeg startede hernede sidste år i forbindelse med den nye færge her, så det var dejligt. Jeg var lidt træt af at være alt for lang tid væk fra søs til søs, fordi jeg har store børn efterhånden. En af konsekvenserne ved at være sømand er blandt andet, at man godt kan blive skilt i ny og næ, desværre, når man ikke er så meget hjemme. Så hører det åbenbart op. Så nu kan jeg kombinere sømandslivet sammen med børnefamilien. Og en ny kæreste og snart kone. Så det er dig. Jeg tager den, må ikke tage den mere op? Jo, gør du bare det. Du har sejlet med os her i dag, siden du steg på i morges klokken. Jeg tror, det var 5:30 eller noget i den retning. Så har vi haft 757 passagerer med. Vi har haft 318 biler. Vi har haft 56 cykler. Og vi har haft 9 motorcykler med os på sådan en hel dag. Og det er sådan en ganske almindelig gennemsnitsdag, vil jeg sige. Vi kan ofte komme op på meget mere end det. Men det her, det har været sådan et ganske almindeligt gennemsnit, vil jeg mene. Ja.